Rigtig mange mennesker lider af flyskræk. Og dem, jeg har arbejdet med, de plejer at sige, jamen jeg ved godt, det ikke er rationelt. Jeg ved godt, at det er mere farligt at køre bil, end det er at flyve og alle mulige andre ting. Så det er ikke rationelt. Når man har flyskræk, så er det ligesom alle mulige andre former for fobier og angst for specifikke situationer. Der er noget, der trigger en, når man sidder i det fly, eller når man bare tænker på at bestille en billet, som gør, at man oplever den her angst. Og angsten er jo en frygt. Det er en frygt for et eller andet, der virker som en trussel, og det er noget, ens hjerne har bestemt sig for. Så det er ikke noget, man er født med. Det er noget, der er opstået på et eller andet tidspunkt. Det vil sige, det er noget, der er indlært. Så giver det måske også sig selv, at måden, man kan fjerne en flyskræk, er ved at aflære det igen. Det vil sige, at man aflærer det ved at træne hjernen til at være i de her situationer her. Og det kan man faktisk købe sig til, så man kan købe sig til et kursus, hvor man kommer op og flyve. Ulempen er, at det er meget dyrt, og det kræver, at man på forhånd er forberedt, sådan at den flyvetur også bliver udnyttet på den bedst tænkelige måde, hvor man ikke overeksponerer sig selv, det vil sige, at man får for meget angst, mens man flyver, fordi så er det hele tabt. Hvis hjernen så lærer igen, åh nej, jeg vidste, det var farligt at flyve, så har hjernen jo intet lært. Så derfor skal det gøres i små, bitte, bitte trin, hvor man lige så stille og roligt træner sin hjerne til at være okay med det. Og det er klart, at det er jo meget bedre at lave med hypnose. Fordi der kan man sidde og forestille sig at være i de her situationer her, stille og roligt, mens man er dejligt afslappet. Så træner vi hjernen til at have en ny oplevelse med de her situationer her. Og det er præcis det, jeg gør i den her metode, som jeg kalder Be Safe, hvor man altså er tryg og har det godt, samtidig med, at man oplever nogle af de her situationer. Det kan være alt det, som du oplever. Det kan være, at du har det sådan, at når du bestiller billetten, så kan du allerede mærke ubehaget ved at flyve. At det kan være, at du ikke engang kan komme til at bestille billetten. Det kan også være, at det først kommer, når du er i lufthavnen, eller går igennem security, eller når du sætter dig i flyet. Det kan være det under starten, under flyveturen eller ved landingen. Det kan være, at det er bæltet, der spænder. Det kan være, at det er kabinepersonale. Det kan være særlig lyde. Jeg har hørt det meste efterhånden. Det handler ikke om specifikt, hvad det er, men når vi arbejder med din flyskræk, så gør vi det selvfølgelig specifikt for dig. Og det er lige præcis derfor, at det er meget, meget nemmere at arbejde med sådan noget med nogle hypnotiske redskaber. Når du så sidder med det, så vil du kunne mærke en forskel. Du vil kunne mærke en forskel, mens du sidder her. Og den forskel er selvfølgelig varig. Vi skal træne din hjerne til at få en ny oplevelse. Det kan godt være, at vi skal arbejde med det et par gange, men det plejer at være rimelig hurtigt, inden du tydeligt kan mærke, at den her gamle flyskræk, den er væk. Så hvis du lyder som om, at det lyder som en god metode, så tøv ikke, for der er ingen grund til at holde sig hjemme fra gode ferier og alle mulige andre ting, du kan opleve ved at flyve. Så skynd dig ind og book en tid og kom af med den flyskræk.